Jeg vil gerne have, at I skulle vide noget om mig selv. Altså mig. Jeg er 8 år. Min yndlingsfarve det er gul. Jeg har en hund. Jeg elsker heste og ugler. Og så har jeg også et sår her på næsen. Men det har jeg ikke om lang tid, sikkert. Jeg går i skole. Jeg går i 2. klasse. Sammen med min bedste veninde, som hedder Lærke, Schille og Savannah. Ja. Så. Ja. Og så er det, jeg er så vild med julen. Jeg har også sådan en julehårbøjle, som jeg lige vifter med. Så lad os lige tage den på igen. Okay, det er virkelig hyggeligt. Jeg elsker andre YouTubere som Chess og Mika, men jeg har altså kun Chess. Hejsa, Chess her. Husk at like og subscribe. I hører Chess. Like og subscribe til hendes kanal, men også lige til min. Ja. Jeg er så glad for hende. Jeg er så glad, at jeg har en Pipsfigur med hende. Hun kan lige stå der. Ja. Det var det for al den her video.